hej og velkommen. I dag der har vi vores gode ven B.J. med. Du elsker julester. Den her til dig, B.J. Du nemlig, du er kommet med i banden. Den er til dig. Du er med i drengerøvene. Prøv at se, hvad der står, hvad du er. Ja. Jeg er jo presset. Nu har jeg ikke min vest på. Vi har fucking glemt den derhjemme. Men du ved, du er nøb. Nøb? Ja, det er noget rigtig godt. Det er noget af det bedste, du kan være i banden. Det er, når du ikke sådan rigtig har nogen titel overhovedet, fordi man ikke kan bruge dig til noget. Det er du. Jeg har faktisk spillet computerspil, og jeg ved godt, hvad nøb betyder. Hvad betyder det så? Det betyder ikke noget godt. Hvad fanden? Du er god nok. Jeg synes, du skal tage den på nu. Frødfred er med i banden. I er med i banden. Ja, det er også fire, eller hvad? Ja, det er også fire. Så er jeg bare nøb i stedet for. Ja. Det kan jeg også godt være. Sådan der. Det er bare på med den. Skal den ikke være anderledes? Nej, det tror jeg. Ja, den får du lige på, ikke? Hætten vil jeg foran. Jamen, så kan man se logoet jo. Nej, hætten skal jeg være bagved. Nå. Så du har vendt den forkert. Det er jul snart, jul, gør. Og hvis der er noget, B.J. han elsker, så er det at få stok. Jo, ja, altså en julestok. Ja, julestok. Det er især ved jul. Ja, og han elsker at frøge misser. Men jeg har skaffet nogen med en masse forskellige smage. Og dem tænkte jeg, at vi skal få smag på. Skal vi starte ud med en normal stok? Så har vi ligesom at sige, hvad smager den? Ja. Hvad mal? Så ved I, hvordan en stok smager. Jeg spiser mange stok. Jeg tror, du skal man tage til. Ja, papiret i skab. Det smager altid bedst uden papiret. Så lad os prøve at smage en almindelig stok. Ja, det er noget af mit yndlingsslikker. Jeg elsker hver jul, når de kommer. Det har sådan lidt makrel, sådan mere, ligesom når du børster tænder. Ja, det smager lidt tandpasta på den måde. Ja, den vil jeg give 4 ud af 5. Bare fordi det kan være, der er en smag, der er bedre. Jeg aldrig har smagt før. Så er det en god idé at starte på. Ja, men så jeg giver den 5, fordi det er min yndlingsslik. Det er de helt normale julestokke. Hvad er det så, som du har mere der til mig? Nu tager jeg bare en. Her har vi en med, jeg tror det er muslingesmag. Mm, det lyder lækkert, gør det ikke? Vi smager den her med muslingesmag. Så vil jeg sige det samme i kor. Muslingesmag. Den smager sådan lidt af... Smager lidt af muslinger, faktisk. Det smager lidt... Ej! Det smager lidt af skjoldet på en musling. Den er ikke god, den er ikke. Ej, det er godt. Jeg tror så vi skal stoppe, hvis jeg sutter mere på den pind her. Jeg skal ikke have mere af den. Den kommer ned i skraldposen. Ej, det smager godt nok. Ej, det er fandme ikke... ikke som julestok. Ej, det hænger i munden, det gør. Den er ikke god. Jeg kan ikke lide den. Nej, jeg kan den heller ikke. Jeg er sgu ikke til musling. Det er 2 ud af 5. Jeg giver den 4. Nej, ikke en 4. Nej. Nej, den får en... Hvis jeg så et af det dårligste. Den får en 2'er. Smagte lidt. Kan du huske hende der Susanne der? Mm. Nede fra hjemme der. Ja. Den smagte lidt, ligesom hun lugtede. Ja, lidt. Ja. Det gjorde den faktisk. Ja, hvis man tænkte over det. Ja. Og den hænger stadigvæk. Den hænger stadig i munden. Det gjorde hun også, når hun gik forbi. Ja, det er som om hun lige har været og bad i Ej, det lugte som om hun ikke har været i bad. Jeg kunne godt tænke mig, fordi noget af min yndlingsmad, det er noget, der er sådan pizza. Pizza? Så det er godt, vi har en julestok med pizzasmag. Og det er fra Italien. Nej, jeg tror faktisk, den er fra USA. Her har du en pizza julestok. Pizza julestok. Jeg har i hvert fald ikke været nogen, der har været bedre end en almindelig julestok endnu. Nej, jeg elsker julestok hele dagen. Jeg tror den her den stikker lidt, det der clampy, det er det der... har du det dårligt, eller hvad? Nej. Når du ser bare skidt ud. Pizza! Woohoo! Okay. Ja. Ej, det er en idiot, mand. Mærkeligt. Jeg ved ikke, om jeg kan lide det. Det er en pizza med pepperoni, det her. Er det ikke det? Det smager sådan lidt af... Jo, det er stærkt. Mm. Og det smager lidt af ost.
Det er ikke særlig lækkert, det er ikke. Det er ikke, hvad man ved. Det er ikke, hvad man forventer af en julestok. Nej, hvad er det? Du behøver ikke give dig mere stak, hvis det du ikke kan. Bare uge med det. Og kom så. Det var meget stærkt, det var. Ja, det er stærkt hele. Det er helt ned i ganen. Østers, den var værd. Ja, den var lidt værd. Så den her, den giver en 3'er. Ja. Men det var fandme ikke. Der er ikke noget at skrive hjemme om. Det var ikke smagt, ikke fordi det smagte godt på nogen helst overhovedet. På ingen måde, så tager jeg den her med syltet agurk. Hvis der er noget, jeg ved, du kan lide, så er det agurk. Ja, det er faktisk noget, jeg godt kan lide. Nå. Jeg tænkte, hvis jeg var en gammel mand med halsen ind her. Det kan du, det er jo slik. Ja, men det er stadigvæk sjovt. Hvad skal du egentlig, hvor skal du holde jul i år? Jeg har endnu ikke fået nogen invitationer. Nej, skal du bare holde for dig selv, eller hvad igen? Ja, det kan godt være det ender med at blive det. Spise en god bøf eller noget, så se noget. Var det ikke det, du gjorde sidste år? Nej, der fik jeg skinke. Jeg er klar med min stok, B.I. Så er det syltet agurk. Hvad laver du? Prøv bare at få det rundt om over det hele ind i min mund. Det er ikke særlig meget, den smager af syltet agurk. Men den smager faktisk lidt af syltet agurke. Ja, lidt. Ja. Men den smager, jeg synes faktisk, den er god nok, den her. Ja. Yeah. Men jeg tror måske også, fordi pizzaen smagte så meget. Det kunne godt være, at det skulle være en julestang, man har på juletræet. Eller hvad? Det kunne man faktisk godt. Jeg synes ikke, den er slem. Hvis man spiser den, så er den faktisk også okay. Ja. Og vi prøver at tykke på den. Og kommer lidt mere syltet agurk der. Nu gav jeg normalt en 4, ikke? Den her, den vil jeg også give 4. Jeg synes også godt, den er lidt på en 4. Ja, men jeg tror måske, jeg giver den normale 5. Fordi jeg synes ikke, den slår ikke den normale. Nej. Men den er faktisk fin nok. Den og kunne jeg godt. Og det er der ikke en 3'er, fordi. Men jeg er også tosset med syltet agurk, ja. Den er godkendt, den her. Hvad skal jeg vælge? Jeg tror, jeg tager den sidste. Ja. Macaroni og ost. Den skal vi smage på nu. Macaroni og ost. Og jeg er lidt skeptisk overfor den, for den med pizza, den smager godt nok meget af ost. Den er lidt. Så hvis den her, det er rent ost og pasta, så. Det er fandme klamt, det gør. Det lugter ligesom ham der. Kan du huske ham der lille Thomas der? Der fra hjemme. Ja, ja. Ham der fik en til at tufte til hans skridt. Ja. Den dufter lidt af det. Nå, skål. Skål i julen. I macaroni og ost. Ja. Det er rigtig jul. Yes. Jeg kan godt nok bare have af ost. Har du prøvet at lugte til den, når den er våd? De kan ikke smage lidt af pasta, der er ligesom super hårdt ost. Du skal ikke trække det, mens du sutter på den. Jeg skal ikke have mere af det. Det er to ord. Ost skal bare ikke være slik-agtig. Man kan ikke spise slik i ost. Nej, det kan man ikke. Det var en helt anden verden, det der. Føj for satan noget magtværk. Det er sådan en helt anden noget ostedimension eller sådan noget. Ja, bare. Hallo? Det fik vi smagt julestok. Yeah. Jeg vil gerne sige tak, fordi I så med på den der video med min gode ven B.I. Hvis I vil se flere videoer, hvor vi smager på andre spændende sager, der lugter ost, så giv et like. Yeah. Og så kan det være, at du kommer med en anden gang, B.I. Yeah. Men kan du sige farvel? Farvel, og vi ses på en anden gang.